er så dejligt. Han skal i vuggestue. Jeg skal i gang. Der er noget, jeg lige skal sige til dig. Er du ved at gå fra mig? Jeg har fået tilbudt et job. Hvor er det henne? Så længe det ikke er i Jylland. Jamen, jeg vil bare gerne bede jer alle sammen om at byde velkommen til Rasmus og Marie. Rasmus og Marie! Her bag! Hej, Rasmus og Marie! Hej. Hej. Vi skal spise over højskole. Hver aften. Vi skal blandt andet have nogle ristede skovmyrer. Og myrerne har jeg selv brugt en uges tid på at indfange en nåleskov ude ved Stavning. Yes. Han skal have et navn, og han skal i dagpleje, og du skal have et job. Du er god til at skrive, ikke? Horoskoper eller brevkasse? Horoskoper. Hun tager horoskoperne, du. Nej, nej, nej. Altså, jeg ved ingenting om astrologi. Nå, det bliver brevkassen. Men tal aldrig om sex i det offentlige rum. De er op fra højskolen. Det er den nye skrivelærer. Det går jo så hurtigt, så pludselig skal de børnehave. Det er vildt, de vokser så hurtigt. Især når man tænker på, at det kun tager 10 minutter at lave. Halv time, hvis bølgerne går rigtig højt. Jeg kan ikke engang finde ud af at tage et kørekort. Jeg slider min kørelærer op. Altså, du kører ikke godt, men du kører spændende. Højskolen er en naturkraft. Det er som en elskerinde, du ikke rigtig kan konkurrere med. Jeg vil gerne score Rasmus på studieturen. Er jeg usynlig, eller hvad? Har du ikke nogen form for humor? Den er lidt tyndsligt lige pt. De er veganer og vogue. Alt muligt med V. Vi er påhængt med P, og vi har fået nok. Og du blinker, og du drejer, og så er det over for helvede, Maria! Det er det mest forfærdelige, jeg nogensinde har oplevet. Og ved du hvad, jeg engang kørte ind i en hjort! Jeg kan ikke mere, Marie. Det bliver for meget oven i min rygestop.